Nu skal du høre her. Jeg har en lille ting, jeg lige skal snakke med dig om. Og det er, at i mit nye italienske madhus, Boffa, ude på Rogersvej 103, der hver tirsdag aften fra kl. 18 til kl. 20, der kan du komme og få brød og olivenolie. Nybagt brød med fantastisk god olivenolie ned fra Toskana. Så bagefter så får du 2 slags pasta. Vi laver en, der er bagt, og vi laver en, der er klassisk, som alle kan lide. Og så laver vi en, hvor vi sådan ligesom lige rykker dig en lille smule. Alt det får du fra kl. 18 til kl. 20 hver tirsdag for 100 kroner. Prøv lige at høre en gang. 100 kroner. Så det er en hemmelighed mellem os to. Lad nu være med at dele den for meget og fortælle alle dine venner, at de også kan komme og spise og sådan noget. Drop det. 100 kroner. Det var os. Shh. Ha' det godt.